Ved I hvad, jeg altid godt kunne tænke mig? At komme til Hollywood. Og være med til sådan en cocktailparty med alle berømthederne, filmstjerner og sådan noget. Tænk en gang til sådan en cocktailparty. Jeg kunne møde for eksempel sådan en som Johnny Depp. Hvorfor lige møde Johnny Depp? Det ville være helt fantastisk at kunne gå hen til Johnny Depp med en skål mayonnaise. Og så sige ordene. Vil du have noget dip, Depp? Og så er det klart, så vil han måske spørge, er det chip dip? Ja, bare døb Depp. Okay, du vil have Depp til at døbe sin chip i din dip. Ej, hvis først Depp havde døbet dippen, så er det jo Depps dip. Ja. Man forestiller sig, hvad nu hvis René Diff, han også var der? Hva? Skulle Diff så døbe i den samme dip som Depp? Ej, lad os prøve at holde det adskilt. Der er en dip til Depp og en dip til Diff. Ja. Depp døber i Depps dip, og Diff døber i Diffs dip, ikke? Ellers ender det i dip shit. Hvordan kan Depp og Diff kende forskel på deres dip? Det er nok, fordi der på Depps dip, der er der en dippedut. Så vil du sige, det er fordi på Diffs dip, der er der en duppedit. Nej, der er et håndtag. Det vil sige, på den dip, Depp døber i, er der en dippedut. Derimod den duppedit, der er på den dip, Diff døber i, det er et håndtag. Ja.